Hos Itella Logistics er og kan vi mange ting, men det der kendetegner os bedst, og derfra hvor vi også henter vores styrke, er vores nordiske ophav. Vi er stolte af at kunne tilbyde vores kunder 150 ugentlige afgange i Norden, afgange mellem Danmark, Sverige, Norge og Finland, alle hverdage året rundt, høj leveringssikkerhed, kontorer i 19 nordiske og baltiske byer, effektivt netværk inden for vores nordiske familie, 6.700 dedikerede medarbejdere, der brænder for at give vores kunder den hurtigste, sikreste og bedste løsning, mere end 1 million kvadratmeter lagerplads, svarende til intet mindre end 1200 fodboldbaner, online booking 24/7 365. Med Itella Logistics kan det meste lade sig gøre. Vores størrelse gør det muligt for os at agere hurtigt og i takt med vores kunders behov. Vi er kreative og meget omhyggelige i forhold til vores kunders transportløsninger, og ikke mindst fleksible i alle aspekter af vores forretning. Vi er en sammentømret virksomhed med personlig service i højsædet, og hos os er der ikke langt fra en forespørgsel til vores reaktion og handling. Hos Itella og vores nordiske familie er der plads til alle. Til virksomheden med en pakke fra Hurup til Stockholm, til virksomheden med et vognlæs paller til Oslo, til virksomheden med behov for en professionel, skræddersyet transportløsning. Itella Logistics. Your home, our market. Specialist i Norden.